Jeg skal være helt ærlig, så er det jo så nok den bil, der skræddersyet til mig. Den er super fed, den er overlegen, den er super luksus, og så er den ikke bling bling. Altså den er stadigvæk under radaren, ikke? Altså det er jo ikke sådan en blærerøvsbil. Det er stadigvæk en, hvor man kan være lidt diskret samtidig.